Hej YouTube. Hej YouTube. I dag vil vi spille lidt, eller fortælle om vores yndlingsspil. Og ja, det første spil, det er Gran Turismo 5. Så. Og vi vil sådan give det stjerner og fortælle, om det er godt eller dårligt og sådan. Og 10 stjerner, det er det bedste, man overhovedet har spillet i hele sit liv. Så ja. Gran Turismo, det giver jeg 3 stjerner. Jeg er ikke sådan til bilspil, men 3 stjerner. Et rigtig godt spil, og jeg anbefaler det. Og så det handler om at køre racerløb og sådan. Og man kan vælge 2 personer er det højeste. Og så er det fætter 2. Ja. Jeg kan godt lide... tror jeg vil give det 4 stjerner. 4 stjerner? Ja, på grund af, at jeg er ikke så meget til det, men jeg vurderer ikke efter, om jeg kan lide det, eller om det er godt. Jeg vurderer det efter, om det er godt. Okay. Så 4 stjerner. 4 stjerner. Ja. Okay, og det næste spil er GTA EV. Og ja, det giver jeg også 3 stjerner. Rigtig godt spil. Og sådan, man kan køre i biler, og jeg giver det 5 stjerner faktisk. Og det anbefaler jeg helt klart. Og så til fætter 2. Ja, jeg ved ikke helt, hvor mange stjerner jeg vil give det. Jeg tror, jeg vil give det måske 5 stjerner. 5 stjerner også? Men altså, der mangler stadigvæk noget, men det er altså også lavet rimelig godt. Så 5 stjerner. Ja. Næste spil. Et spil, som mange af jer kender, tror jeg i hvert fald. FIFA 12. Jeg synes faktisk, FIFA 12 er bedre end 13. Jeg synes, FIFA er et rigtig sjovt spil og sådan, men jeg er ikke sådan til fodboldspil. Jeg giver det 4 stjerner. Javel. Jeg giver det sådan 6 stjerner på grund af, jeg er heller ikke til fodboldspil, men igen, jeg vurderer efter, hvor godt spillet er, så ja, jeg synes, jeg skal have 6 stjerner. Okay. Næste spil er Need for Speed. Det er et rigtig fedt spil. Jeg giver det 6 stjerner. Det handler om, at man er en mand, som jeg ikke kan huske navnet på. Han skylder så en masse penge til rockermiljøet. Og så er han med i et ulovligt race for at tjene de penge. Men så han kommer rigtig langt og sådan. Og først så er rockerne efter ham, men så stikker han af fra dem. Så jeg giver det 6 stjerner. Og så til fætter 2. Ja, nu er det ikke, fordi jeg har spillet det særlig meget, så jeg kan faktisk ikke vurdere det, fordi jeg har faktisk ikke rigtig spillet det. Okay. Med 6 stjerner fra mig i hvert fald. Og det næste er GTA episode 4, Let's Create. Og ja, rigtig fedt spil. Jeg giver det 7 stjerner. Det er virkelig fedt. Og ja, jeg anbefaler det til folk, der godt kan lide voldelige spil. Og sådan, ja. Ja. Så er det vel mig. Ja. Jeg giver det 9 stjerner. Og jeg anbefaler det også helt klart. Og der kan man kun spille 1 player. Næste spil, som også er det sidste, det er et spil, man kan spille 2 player i højst. Det handler om, ja, vi kan bare lige sige, det er Far Cry. Rigtig fedt spil. Og det giver jeg 9 stjerner. Og ja,
Det handler om, at man er en mand, som er fanget på en øde ø, og så skal man bare kæmpe mod pirater, sådan og radiotårn og baser og rigtig fedt. Ja. Og det anbefaler jeg. Jeg gør det i 10 stjerner. Og fordi det er det bedste, jeg har spillet i hvert fald. Og så skal jeg også lige huske at sige en ting angående det her med Far Cry. Hvis I kigger på vores kanal, så lægger vi nogle gange Far Cry op. Så I kan se, hvad Far Cry er for noget inde på vores kanal. Ja. Men ja, så lige hurtigt dem, som vi har fortalt om. Vi har fortalt om Far Cry. Vi har fortalt om GTA, Let's Speed Ground Speed og Need for Speed, FIFA 12, GTA EV og Gran Turismo 5. Og jeg anbefaler faktisk alle de spil, som der ligger her. Så ja. Vi ses YouTube. Gør vi i hvert fald YouTube. Hej. Hej.